velkommen tilbage til en anden awesome video her på YouTube. Og velkommen til min nye studio. Det er super, ikke? Der er neon i baggrunden, hvorfor ikke? Jeg mener, neon gør det så meget andet godt for menneskeheden. For eksempel, ja, I ved, neon ting. Men anyways, velkommen til min nye studio. Det er egentlig bare en opdateringsvideo, hvor jeg laver nogle opdateringer. Det gør jeg sådan en gang om måneden, hvor jeg opdaterer. Ja. Alt hvad der skete sidste måned eller sidste dag på måneden. Jeg gør det som regel midt på måneden, men det blev lidt sent, fordi at jeg tænkte, jeg vil gerne have mit studie færdigt først, og lige i dag, så valgte jeg at ved hvad, jeg har lavet en ny intro til dig, og vil du se den? Selvfølgelig vil jeg det. Så nu har jeg en ny intro, endelig. Undskyld, Nicky, det er ikke godt ment. Det var, du ved, jeg har haft den i et år eller sådan noget, og det er måske rimelig godt at forny en gang med den. Så jeg har fået min anden intro på min kanal, lavet af LuaxD Oliver. Og han er jo selvfølgelig også ejeren af Proxy Servers, som jeg også er en del af. Og han er co-owner på Tempra Gaming, som jeg er under af. Og han er co-owner på Token Server, som jeg er under på. Og wow. Wow, når man sætter det i perspektiv. Og Nicky, som normalt er min grafiske designer, han slår fra det. Han havde nogle idéer, men ikke god nok. Men i hvert fald så har vi det ordnet nu, og vi har også studie derovre, og jeg har to stole. En puffstol her, og en puffstol derovre, så hvis jeg på et tidspunkt havde lyst til at optage med min anden baron, som er alle mine Minecraft souvenirs og det, som står på den her hylde faktisk, så kan jeg bare vende kameraet, og så kan jeg optage derovre. Og er vi to, så kan jeg stille kameraet midt i stedet for, og så optage os begge to, og så kan vi sidde og chit-chatte os Daniel Squanner. Så der er masser af muligheder i min nye studie. Som I kan se, eller det ved jeg sikkert ikke, for dem er der nye på min kanal, eller relativt nye. I hvert fald fra sidste gang, hvor jeg optog i scenen. Min grafik er muligvis blevet bit bedre, jeg bruger et andet program. Og jeg har fået mere lys. Jeg ønsker mig mere lys, nu har jeg fået det. Jeg har fået to lamper. Jeg købte lys til 1000 kroner. Og det skulle, hvis det ikke skulle være nok, så ved jeg ikke, hvad der er. Så lys, Holland. Så har jeg fået min opsatstavle hængt op, som jeg har stående i halvandet år, måske endda to år. Til siden. Jeg har ikke rigtig haft, er det ikke to år? Jo, eller deromkring. Det er vanvittigt, men nu har jeg fået den hængt op over min computer, og der står alle mulige ting. Lige nu står der Tempragraph to do liste NPF 15, og så er der næste år, hvem der kommer. Og jeg kan stadig ikke nå at ansøge om at komme til NPF, hvis jeg har lyst til det. I skal bare ind på min hjemmeside og under vents, og så er der et langt fint ansøgningsskema, og det er ikke svært at få ja. Som regel ikke. Vi har 9 pladser tilbage, så det er ikke det, der rifter om den, så I kan bare skynde jer at komme derind, siger jeg. Men det kræver selvfølgelig, at jeg købte jeres NPF-billet først. Det skal jeg lige fortælle jer. Men det er slut med at optage over sengen. Og by the way, så har jeg renamed min en fredag på Ulrik. Det kommer fra nu af til at hedde Friday. Ikke Friday, som på engelsk fredag, men Frey, F-A-Y, Day. Med stor ly, så det ser rigtig fancy ud. Det er min nye serie, som du kører hver fredag, og jeg fortæller om alt muligt shit mellem himmel og jord. Og bare lige så jeg fortæller det, jeg har nogle rimelig sindssyge planer til næste fredag. Jeg skriver ned på et stykke papir, og så vælger jeg den bedste researcher på det, og finder jeg noget, der er godt, så kan jeg fortælle det til jer. Som f.eks. de 10 værste ting, man ikke skal sige i en sætning, hvis man snakker med folk. Eller mine top 3 af yndlingssodavand, for eksempel. Så jeg har noget at tænke over, hvis der er noget, jeg også kan lide af det, så kan jeg kommentere jer. Eller for eksempel bare noget simpelt som, hvad foretrækker jeg hardware til computer, mus osv. Det kan også være, at jeg spørger jer, hvad foretrækker I til hardware. Så der er det der værd, at I kan følge med hver fredag, der kommer der en video ud. Cirka om 10 om morgenen, hvis jeg husker at lægge dem ud der. Jeg optager det gerne dagen før. Det er en god idé, hvis man er YouTube-kanal. Hvis man har noget at lægge ud hver dag, optager det lige dagen før, så med dem præcis, hvor man skal lægge ud. Men ja, det er opdateringerne fra min kanal, så til min server. Der er ikke det helt store. Jo, der er et nyt spawn og nyt shops og det, men det mener jeg, der har. Nej, det var ikke. Jo, der er et nyt spawn, nye shops, der er en nyt faction spawn, og vi har planer om nyt zombie-kum, men jeg ved det ikke. Og igen, så kører det bare derudad for min Mars PP-server. Men jeg har lige et spørgsmål til jer, som jeg gerne vil have, at I svarer i beskriptionen til den video. Spørgsmålet lyder, hvad synes I om min Mars PP-server? Og kan I ikke lide den? Hvad skulle det så være for en anden slags server? Fordi at flertallet bestemmer jo. Vi har jo en form for demokrati her på min YouTube-kanal.
Så hvis der er noget, I synes, der kunne gøres bedre, så må I meget gerne klage over det her. Specielt hvis jeg spørger jer direkte. Så bare sige frem, hvad I synes om min Mars PvP server. Skal det være en prison server? Skal det være en kit PvP server i stedet for en ganske almindelig kit PvP server? Eller skal det være... Ja, I må komme med jeres idéer. I må også gerne komme med en til minigame server, men så tror jeg, at den skal være en lille smule større i ram. Men jeg kan jo altid se, hvad jeg kan gøre, hvis det er, der er flertallet finder på et eller andet sjov idé. Så I kommer bare med jeres idéer. Og derudaf. Og så, hvad er der mere? Jo, udover mit nye studie her, så har jeg tænkt på noget. Endnu en fornyelse. Jeg begynder at optage flere andre spil. Jeg har tænkt på Prison Architect. Jeg har tænkt på lidt mere Space Engineers. Det er lang tid, siden jeg har optaget det. Det er faktisk også lang tid, siden jeg har spillet det. Jeg tænker også på at optage noget Counter-Strike. Jeg ved ikke hvorfor, men altså, der er mange, der ser ud til at kunne lide det, og jeg er ikke god til det spil, så det bliver sjovt at se. Ja, lidt af hvert. Og hvis der er nogle spil, I synes kunne være virkelig fede, at jeg optog, så må I gerne sige det, fordi jeg kan jo ikke læse tanker. Og igen, så kunne det være rigtig fedt, hvis I gad at bruge min Facebook til det også, fordi at det er egentlig det, jeg har den til. Men hvis I ikke gider at lede efter min Facebook, eller trykke på det der lille link, der altid står inde på min kanal, så skriv det i kommentarerne, hvad det er for et spil, I gerne vil se på min YouTube-kanal, og så kan jeg se, hvad jeg kan gøre. Men jeg håber ikke, og vi ses altså næste gang, og nyd min intro, og så kan jeg betrøste jer med, at jeg snart får en ny outro. Om jeg selv laver den, eller jeg siger, ved jeg ikke, at du skal lave en ny auto til mig. Det ved jeg ikke. Men det kan være, at Nicky kan tage den udfordring op, hvis han ser den video. Jeg er åben, Nicky. Hvis du har lyst til at lave en auto, så må du gerne prøve det. Egentlig, alle mine venner, dem jeg kender, de kan jo lave en auto til mig. Det kan de jo til hver en tid. Jeg har altid taget imod deres idéer til intro og så videre. Så egentlig kan de jo altid sende ind. Og hvis I er fans derude, der har et eller andet sjovt auto noget, I tænker jeg, at... Ved hvad, det kunne jeg lige prøve at sende ind. Det skal være en outro, ikke en intro, by the way. Og jeg er lidt ligeglad, hvad det er for en stilart. Det er bare, du ved, sådan en plan. Så må I egentlig gerne sende den som en videosvar eller et eller andet. Så vil jeg da kigge på det. Det kræver sådan lidt. Det eneste, det kræver, det er, hvis I har brugt musik, så må det ikke være copyrightet musik. Fordi det kan jeg selvfølgelig ikke bruge. Så jeg håber ikke, og vi ses alle sammen næste gang. Og tusind tak, hvis I med på video. Husk at tænke over de ting, jeg har sagt i videoen. Tænk videoer, I har lyst til at se på min kanal. Det er outro, hvis I har nogle gode forslag. Hvad var det ellers? Jo, det var, om I har lyst til at ansøge om at komme med til NPF, så er det descriptionen, hjemmeside, events, ansøg derindfra. Og så ses vi. Hej hej, folkens.